Forleden dag kom en nydelig herre ind i en herreekviperingsforretning og henvendte sig til den endnu nydeligere unge ekspeditrice og sagde: Goddag. Jeg vil gerne have et par flippersport for at kunne fylde til kvælder på forspørgsmålet. Den nydelige unge ekspeditrice forstod ikke rigtigt, hvad herren sagde, og bad ham gentage det. Nej, jeg vil gerne have et par flippersport for at fylde til Den nydelige unge ekspeditrice ilede hen til afdelingens første mand og satte ham ind i situationen. Nu skal jeg... Goddag, den her ønsker... Ja, jeg vil gerne have et par flippersport for at fylde til Afdelingens første mand skyndte sig hen til afdelingschefen og satte ham ind i situationen. Tak, nu skal jeg... Goddag. Hvad kunne vi gøre for den her? Ja, jeg vil gerne have et par flippersport for at fylde til. Et øjeblik efter stod afdelingschefen inde hos direktøren. Tak, nu skal jeg... goddag her. Jeg kommer selv, det er mig, der er direktøren. Jeg har også en søster, som er ansat her, men tænk, hun er her ikke i dag. Hun ligger med angina. Nå, ja, de grækere. Hvad skulle det være? Jo, jeg vil gerne have et par flere spår, flåbrændsbøtten, man kan få med kylen, høre og kåbe op og spesønne. Ja, jeg tror næsten ikke sige det. Ja. I det samme kom Gamle Holm forbi. 80 år, 60 år ansat i firmaet som alt mulig mand. Direktøren bad Gamle Holm hjælpe, og han henvendte sig smilende til den vanskelige kunde og spurgte, hvad han skulle have. Ja, goddag. Jeg vil gerne have et par flere spår for på spørgsmålet, man kan få mig køre lidt dyrene. Åh, det var dog kedeligt, sagde Gamle Holm. Vi solgte netop det sidste par i går. Nå, så må de undskylde. Direktøren måbede et øjeblik, så sagde han: Glimrende, Gamle Holm, glimrende. Men sig mig egentlig, Gamle Holm, hvad var det egentlig, den vanskelige herre ville have? Jo, jeg vil gerne have et par flippersport plukket for, når man kan få det, for jeg bruger faktisk et par flippersport.